Velkommen til video nummer 2 i den her serie om kemiske undervisningsforsøg. Den her video, der vil jeg prøve at give en kort introduktion til noget af det kemifagdidaktik, der findes, sådan så at man har en baggrund, man ligesom kan arbejde hen imod i sådan meget bredt sin kemiundervisning, men selvfølgelig også specifikt i sin undervisningspraksis inden for forsøgene. Og den her, den så vi på sidste gang, altså at der var formelle og kulturelle rammer for, hvad man gør i kemi i gymnasiet, og det vi skal se på nu, det er en af de kulturelle, mere specifikt den her fagdidaktiske. Og jeg vil prøve at bygge det her op på den måde, at vi kigger på nogle didaktiske modeller, og så kigger på nogle udvalgte, nogle almen didaktiske, nogle der handler om indhold, nogle der handler om relevans, og nogle der handler om praksis inden for kemi. Vi starter vores rejse her med et citat fra kemifagdidaktikeren Sjøstrøm, som skriver i en af hans nylige artikler, at meningen med didaktiske modeller i undervisning, det er at guide lærerens tanker, når der skal tages pædagogiske beslutninger før, under og efter undervisning. Og det er meget med det mindset, jeg prøver at gå ind i sådan det fagdidaktiske her, og særligt at bygge det op omkring nogle modeller, fordi modeller har jo den fordel, som vi ved fra kemiverden, at modeller, det er jo ligesom en sådan simpel fremstilling af et eller andet problem, der nok er rimelig komplekst, men den simple fremstilling hjælper en med at tænke over, hvordan man ligesom kan komme rundt om problemet og måske løse problemet. Og det er godt både i planlægningssammenhæng, når man står i situationer, og når man bagefter sin undervisning sidder og overvejer sådan, hvorfor var det egentlig, der var noget, der gik godt, og noget, der gik skidt. Så det er ligesom det, der er ideen her. Der findes selvfølgelig mange modeller, og jeg præsenterer bare nogle, jeg synes er meningsfulde. De første her er nogle almindelige didaktiske nogen, så den didaktiske trekant, den kan man også godt gå hen til danskeren og sige, har du ikke hørt om den didaktiske trekant? Og så vil han sige, det har jeg i hvert fald. Og det som den didaktiske trekant prøver at vise, det er i virkeligheden, at enhver undervisningssituation, den udspiller sig i et rum mellem nogen, der vil lære fra sig, en lærer, nogen, der vil lære til sig, en elev, og det, der ligesom skal læres, faget, i det her tilfælde, kemi. Og de tre aktører over for hinanden er så ligesom det, der skal udspille sig i undervisningen. Man har som lærer selvfølgelig en ret stor opgave i, at man skal forholde sig til faget, hvad skal der ligesom læres. Det kan man jo også kigge i læreplanen for i hvert fald at vide, hvad man skal gøre. Men der er også det der med at lære faget, det er der jo ligesom en relation hen til, hvordan er det egentlig, det skal foregå. Altså hvad er det, eleverne kan i forvejen? Hvorfor nogle typer af elever har man i sin klasse? Er det en klasse, der er god til matematik? Er det en, der ikke er god til matematik? Så kan der jo være forskellige måder, man vil introducere emner. Man vil løbe hurtigt hen over noget, langsomt hen over noget andet, og måske bruge nogle andre fags kontekster til ligesom at lære eleverne om noget specielt kemisk. Det er jo noget af det, der udgør undervisningen. Ellers så kunne eleverne jo bare nøjes med at åbne en bog, og så ligesom lade læreren gå væk. Så den forholden til, hvordan man ligesom gør faget sammen med eleverne, det er det, som vi skal forholde os til. Og den her model hjælper en med at huske på det. En anden model, som også er almen didaktisk, det er så nogle taksonomimodeller. Man kunne have taget Blooms taksonomimodel. Jeg har taget den her solotaksonomi fra Bixter Collins. Og det, som den hjælper med, det er jo, når man ligesom har opgaver til eleverne, så kan man jo prøve at tænke i, sådan, hvor komplekse er de her opgaver egentlig. Fordi dybest set, så har elever jo nok godt af, at der er en eller anden form for stilasering i den opgavelæring, man har, sådan som man starter med noget simpelt og slutter med noget komplekst. Og modellen her, den kan så ligesom hjælpe med at sige, hvor har man visse typer opgaver, man tænker, eller måske tænker man, hvis vi skal lære om et emne, så kan det være, at vi skal prøve at inddele det i nogle operationer, som så dels er meget simple, når det handler om at genkende ting. Måske nogen, der sådan er mere komplekse, hvor man sammenligner ting og genkender, der ligesom er mønstre. Nogen, der er sådan relationelle, hvor man begynder at forbinde koncepter til hinanden. Og når man så ligesom har styr på noget af det som grundlæggende, så kan man måske virkelig tage det, man har lært, og sætte det ind i nye kontekster, eller se, at de ligesom har andre anvendelser, end lige den meget snævre, man har fået lært sig. Og det er noget af det, som solotaksonomien kan hjælpe en med at gøre. Så til nogle af de mere fagdidaktiske modeller, og jeg har startet med at sige, at vi skal prøve at kigge på nogen, der handler om indhold. Altså, hvad er det, der skal undervises i, og hvordan skal der undervises, skal de her modeller gerne hjælpe os med at sige noget om. Og inden for kemien findes der den her kemiens tre dimensioner af Rinknes og Harnisdal, som også findes i nogle tidligere iterationer. Men det, som de i virkeligheden siger, det er, at kemi udgøres i virkeligheden meget på sådan tre forskellige niveauer. Og når man har været igennem en kemiuddannelse inden for universitetet, så er man utrolig god til de her tre dimensioner, og man tænker nok ikke over, at man i virkeligheden hopper mellem dem. Så en af de første udfordringer, man står overfor, når man sidder foran elever, som ikke har haft kemi før, eller har haft meget lidt kemi før, det er, at de tænker ikke nødvendigvis på samme måde som os. Så der kan den her model være behjælpelig til ligesom at hjælpe os med at tænke på, hvordan er det i virkeligheden, at vi kemikere betragter verden,
og deler den op og viser, at vi tænker på forskellige ting. Så der er inden for kemien et mikroniveau. Vi tænker på molekyler, hvordan de bevæger sig, reagerer med hinanden, laver bindinger, sådan nogle ting. Det er kemisk. Men det er også kemisk at kunne gå ind i et laboratorium og se, at der er noget, der smelter, eller noget, der skifter farve, eller noget, der er fast, eller noget, der er koldt. Så der er simpelthen nogle makroskopiske ting, vi også forholder os til. Og så er der endelig, man kan sige, en repræsentationsform inden for kemi, som er meget, meget stringent. Så når vi skriver ting i kemi, så er det utrolig vigtigt, om bogstaverne er store eller er små, eller om der er en lige streg, eller en bukkestreg, eller en knækket streg, når vi laver vores zigzagformer. Og de her ting, de er utrolig nemme for os, som sagt. Men når vi så beskriver ting for vores elever, så kan man nogle gange godt forstå, måske hvis de bliver sådan lidt forvirret. Hvis nu vi siger, diprom og rødt, så ved vi nok alle sammen, hvad vi tænker på. Men eleverne, der måske sidder i gang med at lære kemi, de kan jo tænke på rigtig mange ting. Så det kan være, at de som også ved, at væsken, diprom, den er ligesom rød på et makroniveau. Man kigger på den, og den er rød. Men hvis de nu sidder med et molekylebyggesæt, der har været i gang med at bygge diprom, så er det jo tit sådan, at halogenerne i de der byggesæt, de er ligesom grønne. Og hvis de sidder og tænker sådan, læreren siger, at diprom er rødt, har jeg så bygget noget, der er forkert, når jeg har bygget noget, der ser sådan her ud, for ligesom at hjælpe mig med at illustrere mikroniveauet. Hvis læreren har tegnet nogle elektronprikformler op på tavlen, for ligesom at vise, hvordan at jamen, diprom, det er sådan et stof, der består af to bromatomer, og der er så et, der er blevet rødt, og et, der er blevet blåt, for man kan vise, hvor elektronerne kommer fra, og der er ligesom to, der bliver delt. Jamen er det så den her over, der er den røde, og den her, der er den blå, og er diprom den her, er diprom dem begge to, og i virkeligheden er der mange måder, man kan blive forvirret på som elev. Så dem skal vi lige huske på. Og som sagt, noget af det, som vi prøver at gøre for at hjælpe os selv med det her, det kan være, at vi i virkeligheden er gode til at snakke om, hvornår vi kigger på noget makroskopisk, og hvornår vi kigger på noget mikroskopisk. Og så særligt, når vi begynder at skrive ting op, at vi er meget opmærksomme på at fortælle, hvad betyder det så, når vi skriver ting på bestemte måder. BR, single 2, parentes L, og så skrive ned under rødt. Jamen det refererer altså til, at vi tænker nok på et diprom, molekyle, der er to bromatomer i det. Det er sådan en mikroskopisk ting, men det er nok også en makroskopisk ting, for vi har skrevet et L her, så det betyder, at det er en væske, og at noget er en væske, det er i hvert fald en makroskopisk ting. At vi har skrevet her noget, den er rød, den refererer nok til noget, vi ligesom kan se. Det har ikke noget at gøre med den byggeklods, vi har lavet herovre i vores molekylebyggesæt. Så det skal man være opmærksom på, og det er også noget, som er meget oplagt, at man beder eleverne være opmærksom på. Så man kan sagtens stille eleverne opgaver, hvor man siger sådan, nu vil jeg gerne have, at du illustrerer diprom på et mikroniveau og på et makroniveau. Eller når I går ud i laboratoriet og ser makroniveau ting, så er der bagefter en opgave, hvor I skal beskrive kemisk, hvad er det så, der sker på mikroniveau, når I ser den her destillation foregå for eksempel. Det kan også være væsentligt at have nogle modeller med, der kan hjælpe en med at beskrive relevansen af den kemi, man ligesom underviser i, hvorfor er det vigtigt. Og Sjøstrøm og Eils, de har også lavet en model for det, som de kalder kemiens dannelsestetraede, hvilket de forhåbentlig synes er meget sjovt selv. Jeg tænker i hvert fald, at vi kemikere er meget fint tilpas med, at der er et tetraede. Og der har de dybest set bare taget trekanten, vi havde før med niveauerne, og så indført en fjerde dimension, humanisme. Altså ikke forstået som, at man skal lære en masse sprog og fortælle, hvordan kemi kan hjælpe en med at lære en masse sprog, men forstået ud fra en samfundskontekst og en dannelseskontekst. Hvorfor er det, kemi er vigtigt for samfundet? Hvorfor er kemi vigtigt for mig at forstå? Og det, som de så gør, det er, at de siger, at der er måske sådan inddelinger eller sådan hjælpeord, man kan sætte på, hvor meget noget ligger op i den her humanismeparadigme. Og i bunden af den her tetraede, der har vi ligesom, at der er noget instrumentelt, som selvfølgelig fylder det meste, men også er det fjerneste fra den her sådan humanistiske forståelse af kemien. Noget, der kunne være instrumentelt, det er at lære, at syre neutraliserer baser, at ligevægte forskydes i endoterm retning, når temperaturen hæves. Og det er noget, som sådan inden for faget kemi giver mening, kan være utroligt tilfredsstillende og også utroligt værdifuldt at lære de her ting. Men det er jo fordi, at der er sat så meget kontekst på. Det er så det, man kan, hvis man rykker lidt op i den her tetraede. Hvis man begynder at kontekstualisere sine ting, så kan det være, at man med kemi for eksempel kan sige, at det kan renses ved, at man fælder uhensigtsmæssige ioner fra det og står tilbage med det, man gerne vil have, mens biodiesel for eksempel kan laves ved at transesterificere vegetabilske olier. Det er også kemisk viden, som er sat i en kontekst.
Og inden kan man sige, måske sådan helt på sådan den højhumanistiske plan, så kan man begynde at stille sådan samfundskritiske eller dannelsesmæssige sådan højt begavede spørgsmål. Man kan måske begynde at sige sådan, jamen er det godt at bruge DDT til at udrydde malaria? Hvad skal vi tillade at have i vores kosmetiske produkter af kemikalier? Sådan nogle samfundssamtaler kan man jo godt have uden at vide noget som helst om kemi, men de bliver bare vanvittigt meget mere kvalificerede af, at der er nogen, der ved noget om kemi, der kan hjælpe med at svare på de her spørgsmål. En sidste type af modeller, jeg gerne vil ind på, det er de praktiske modeller, og det er dem, der hjælper os med bedre at sådan kunne operationalisere bestemte koncepter eller lære bestemte koncepter og hjælpe eleverne med at lære bestemte koncepter. Dem er der rigtig mange af i kemi, og jeg har bare taget nogle eksempler med. Eksempel salskemaer. Og der er en pæn sal der, og den tegner jeg hver gang, jeg underviser i salskemaer, og hver gang, jeg har med det at gøre, så ved mine elever ligesom, hvad det drejer sig om, fordi de ser ligesom den her sal. Og salen er selvfølgelig et akronym for start, ændring og ligevægt. Så et salskema, det er sådan et her, der hjælper eleverne med at regne ud, hvad der er af bestemte species ved en given ligevægt. Så det er jo i virkeligheden et redskab til at få dem til at skrive sådan nogle integralspolynomier op og løse dem. Og det gode ved det her, det er, at måden her ligesom stilaserer eleverne med at skrive nogle ting op, og så komme frem til dem her, og endelig forhåbentlig også løsningerne. Og det hjælper egentlig også lærerne, fordi vi kan nemmere se, hvad det er, eleverne tænker, når de løser de her ting, og vi kan spørge ind til, hvorfor er det, det er et plus her og et minus her, og hvad er den her brøk ligesom for noget, hvordan ser den ud på den her måde, hvorfor er der to løsninger, og kun den ene, du ligesom har valgt at bruge. Det er ligesom pointen med salskemaer, så der er et læringsperspektiv for eleverne, hvordan det er nemt at lære, men der er også for os lærere et perspektiv i, at vi nemmere kan se, om eleverne ligesom forstår at anvende det her koncept for at komme frem til det, vi gerne vil. Et andet eksempel, oxidationstal. Når vi har elever i gymnasiet, og vel egentlig også på videregående uddannelser, jamen så tegner vi nogle gange nogle organiske molekyler, som så er nogle alkoholer her, og så siger vi typisk, jamen så laver vi en oxidation, og det vigtige, det er egentlig bare sådan her henne med den her OH-gruppe, så for det første kan vi bare ignorere alt det her, og for det andet, så man kan sige, hvis vi gerne vil holde styr på alle vores elektroner, så er det meget mere nemt at bare lade som om, at alting er ioner, selvom det jo tydeligvis er molekylebindinger, kovalente bindinger, vi er med at gøre her, så det er fuldstændig meningsløst i virkeligheden at skrive plus og minus og alt sådan noget. Men det hjælper med at holde styr på elektronregnskabet, hvilket gør det meget, meget nemmere at afstemme sådan nogle redoxreaktioner og se, hvor mange hydroner skal der bruges, hvor meget hydroxid skal der bruges, hvor meget vand skal der bruges, hvor meget skal der bruges af de forskellige species, der ligesom skal oxidere og reducere. Og det er super smart. Og det hjælper igen både eleverne og os med ligesom at vise en forståelse for alle de her forskellige operationer, som ligesom sker, når man laver redoxreaktioner. Og det var, hvad jeg havde at sige i den her video. Her er nogle af de referencer, eller dem alle sammen sådan set, hvis man vil læse mere om dem. Og i den næste video, så begynder vi så at kigge mere specifikt ind på, hvordan man skal overveje didaktik, når man arbejder specifikt med elevøvelser.